Hvad? Ja. Er du ikke glad for lige Nej, er du klar på YouTube? Hvad sker der? Skal du sådan? Du er endnu på YouTube. Han laver YouTube, jo. Nå, jeg smutter i IKEA. IKEA! Skal jeg lige opdatere mig lidt? Skal jeg lige? Hey venner, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Jeg er på vej til Østerbro for lige at hugge op med Tan lige hurtigt, inden jeg skal i IKEA. Jeg har ikke set Sonja sådan rigtig lang tid, og jeg savner sgu lige den der lille tykke pige. Så lige hurtigt, jeg er blevet sendt i IKEA, fordi Alona skal bruge nogle ting. Hun har lavet en indkøbsliste til mig, og det er nemmest, at jeg bare lige går ud og gør det selv hurtigt ind og hurtigt ud. Hvad jeg har på dagsplan i dag, det har jeg faktisk ikke rigtig noget andet, end jeg skal sidde og arbejde derhjemme. Så jeg ved ikke, hvor spændende det kommer til at blive med vloggen. Det kan også være, at jeg kommer ud og skal lave nogle andre ting. Who knows? Man ved aldrig helt præcis, hvad man skal lave, især i den her tighte coronatid. Så er det faktisk mest kun mine egne projekter, jeg lige kan gå i gang med. Så det kan være alt fra rengøring til videoredigering til udtænkning af idéer til fremtidige projekter, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Eller også bare andre YouTube-videokoncepter. Det er sgu bare med at få hjernen i gang. Kan vi gå igen? Ja, kan vi gå igen? Perfekt time, nu kommer lige nu. Skal du lave noget? Jeg har lige en møde, lige om 2 minutter. Jamen, hvad tager hende? Ja. Hun skal egentlig bare falde lidt til ro. A few moments later. Jeg skal lige starte til morgen, men det hele er beskedet med søvn. Ja, jeg prøver lige at høre med de andre drenge. Hvis jeg ikke gider, så er det fint, men vi næste kommer vi ind selvfølgelig. Vi ses, selvfølgelig. Det var meget hyggeligt. Casio, besøg. Hey. Og så er vi videre i programmet. Ej, men altså, Sonja er så freaking sød. Det er så vildt, at man kan dele noget med ens bedste ven på med sådan en ting her, hvor som nogle af jer nok ved, så er der kun 3 dage mellem Sonja og Nova. Så jeg føler nærmest, at de er søskende mere end de er kusiner. Hver tidspunkt, hvor jeg faktisk også savner at se Sonja, og det var, hun er fandme cute. Det er crazy, hvor forskellige de også er i forhold til søvn. Altså, vi lagde hende nærmest. Altså, vi kan lægge hende ned på sofaen, og så falder hun i søvn. Det kan man på ingen måde gøre med Nova. Hun skal lige vugges ned, og hun skal lige brokke sig lidt også, inden hun falder i søvn og sådan ting. Hun skal lige tvinges til, og lige nu, der kører vi både med white noise, og vi kører med føntør, og vi kører med Nature Sway, den der automatiske vugge der. Hvor her, der kan de bare lægge hende ned i den der lille nest, og så falder hun bare selv i søvn. Det er crazy, mand. Det er fandme nice. Jeg er så glad for deres vej. Jeg er sikker på, at de også har det hårdt som forældre, nybagte forældre på nogle andre områder, end det vi har. Damn! Det der med bare lægge dem fra sig, og de selv falder i søvn, det er drømmen. Anyways, vi skal i IKEA. Så er vi lige ankommet til IKEA ude i Gentofte. Sikke en tur. Der havde lige været en anden trafikulykke derude, så jeg sad bare i kø. Tror lidt, jeg er nået til det punkt, hvor jeg bare ikke gider at filme. Jeg skal bare have det her IKEA-helvede overstået. Køre det, som Alona har sat på listen. Og så er det bare straight hjemad. Hun vil gerne have hotdogs i dag, har hun lige skrevet. Så hotdogs, det skal hun få. Jeg synes nok, jeg kan høre det der. Hvad så? Fuck, han er blevet stor, hva'? Ja. Hej. Prøv at høre sådan noget. Hej. Sig hej til YouTube. Er det YouTube, manden? Hvor skal I hen? Skal I ikke der? Jeg kan ikke tage trappen der. Nej. Der er ikke plads. Vi ses. Lige den arm der. Kom så, skat. Kom så. Kom så. Oh. Ja, så tæt på det lige den arm der. Kom så. Yeah! Let her go! Yeah! She did it! She did it! Yeah! Lidt brak, men du gør det sgu. Yeah! Holy, she did it! She did it, du er så dygtig. Jeg er så dygtig. Oh my god, I love you so much. Oh yeah, she got high. Oh yeah. Og
også ind og spise den hånd der. Hold kæft, mand.